Svæver gør den nu ikke. Den er rimelig godt varm dernede. Hånden er på min hånd, der er blevet brændt. Han har fået en rigtig barbering her. Nu virker vores brintballon. Før der virkede den så ikke. Pyromanerne, nu er vi gået videre til en anden metode af brøndballoner af. Og det er brøndballoner. Så nu har vi ukrudtsbrænder vs brintballon. Så hvor skal vi lægge ballonen? Holder du den? Der er ikke... Vi er klar til brøndballon med ukrudtsbrænder. Wow! Og tak for nu hos pyromanerne. Vi ses i næste uge af Pyro. Lad lige være med at